Så er vi live. Og vi har 0 visninger. Det var lige meget. Vi skal jo have trukket lod om et gavekort på 2500 kroner, som er sponsoreret af TNI Partner i Skjern. Og vi kan jo lige vise gavekortet her. Man kan se det. Det er vel nok spejlvand, men det kan I nok leve med. Og jeg har taget min computer med, og vi har sådan en Wheel of Fortune af en art, hvor den så trækker nummeret automatisk. Jeg skal nok lige vise nummeret bagefter, når det er færdigt. Og jeg har lige Kent med mig. Lige for god ordens skyld, så kan Kent få lov til at trykke på Enter. Og så starter vi simpelthen bare hjulet. Det er derovre. Ja. Det var ikke den. Det kunne vi ikke. Ah, det var en forkert knap. Jeg tror bare, vi trykker på musen. Der skete ikke noget, hva'? Skal vi prøve igen? Så kører hjulet. Nu er det nummeret 1718. Booking nummer 1718 har vundet et gavekort på 2500. Og hvis ikke vi finder lige en vinder bagefter og ser hvem det er. Udover det så har skal vi lige finde ud af hvem det er. Det kan vi godt lige finde ud af. 1718. Lad os se hvem det er. Det er heldige vinder. Det er spændende. Der er alligevel 21, der kigger med. Det er da dejligt. Sådan. 1718. Så i bookinger. Det er en Søren Christensen. Jeg tror, Søren, har du ikke været med her på linjen, tror jeg? Nå, Søren, du har vundet et gavekort på 2500 til Carpi. Og så er der vundet sådan en fætter her også. Sponsoreret, den er så sponsoreret af Carpi. Gavekortet er sponsoreret af TNI Partner til Carpi, deres webshop. Den her, det er sponsoreret fra Carpi. Den har du vundet. Og du har vundet sådan en her. Jeg beklager, hvis det ser spejlvendt ud. Sådan en her, en Nash Hookbait Pouch. Og så har du vundet noget nylon line. Og der er på hver spole er der lige lidt over 1000 meter. Og der er 3000 meter til dig, godt og vel. Og så var der noget hangers. Og så var der et hjul, nu ved jeg ikke, man kan se den her. Så der var 2 hjul. Og der var 3 hjul, som du har vundet. Så jeg sætter tingene her. Der må jeg sige. Det vil nok ikke have i billedet det her, men således. Søren Christensen, tillykke med gevinsten. Nu ved jeg jo ikke lige, hvor du bor henne i verden, men hvis du bor langt væk, så kan vi sende det til dig. Og ellers så kan du hente det her af besøgen. Stort tillykke, og tak fordi du fiskede her, og tak til alle andre, som har fisket nede ved Lykkesø. Husk, I kan booke tider inde på vores hjemmeside, inde på Lykkesø, under bookinger. Og så ved I, at I har en plads, når I kommer, så den ikke bliver taget af andre. Ellers så ser vi frem til at se en anden gang. Kan I have det godt derude? Det gør vi ikke.